Vi er fuld gang med forberedelserne til Bornholm 2017. Vi forbereder vores tæt samskabsarenaen sammen med 20 organisationer. Det er private virksomheder, det er foreninger, det er kommuner, det er civile samfundsaktører, som er interesseret i at gøre en forskel for vores velfærd. Som er interesseret i at arbejde med store velfærdsproblemer og finde løsninger på dem. Jeg hedder Christina Grønfed, og jeg er administrerende direktør i Incita, som er en socialøkonomisk virksomhed, der ligger her i København. Og jeg ser jo et kæmpe potentiale for de socialøkonomiske virksomheder i forhold til at integrere udsatte mennesker på arbejdsmarkedet. Altså, der er bare en gruppe mennesker, som ikke vil kunne passe et almindeligt fuldtidsjob. Og der mener jeg jo bare, at vi socialøkonomiske virksomheder spiller en åbenlys rolle der. Det, de er i gang med lige nu, det er at sidde og tale ned i dybden på temaer omkring socialøkonomi, handlefællesskaber, udsatte borgere og hvordan vi rummer dem i vores samfund. Og ikke mindst så handler det jo om at få skabt nye alliancer, nye partnerskaber, nye modeller, nye samarbejdsformer, men også helt nye løsninger på, hvordan at vi skaber endnu bedre velfærdsdanmark, end vi har nu. Det, jeg rigtig gerne vil, det er at få nogle kommuner, nogle private virksomheder, nogle enkeltpersoner med gode idéer, nogle boligselskaber, hvad det kan være i tale, så vi ligesom sammen kan prøve at udtænke nogle nye måder at samarbejde på. Det er demokrati i øjenhøjde, så det glæder mig rigtig meget til.